Hej venner. Vi vil gerne nu sige, at vi starter en YouTube-kanal. Silas og mig. Og det her er starten på vores første video. Vi er brugt ind i stringcenteret. Sidder på en live her, så spiser lidt slik. Og man må kun være 6 år max for at benytte den. Men det er det koldt, ikke? Den bil er slet lidt lidt. Men vi ses jo, venner. OK. Man sidder lige her på min kværn. Den er meget bedre end din. Den kan også køre fucking hurtigt. 4x4. Dobbelt håndtag. 180. Ja tak. Hvis der er nogen klovne, så sig det nu. Du kan også lade være at sige det. Du gør det. Det er for mærkeligt, hva'? Undskyld, det var først næste gang. Det fucking kan vi skal sige det. Jeg har 4 kilometer hjem nu, altså. Så vildt bare. Den fucking lortefrø. Gå fucking langt. Fed bil. Ikke fed bil. Hvad er vi i gang med at lave på den? Nu skal vi lave vores freaking aftensmad. Tomatsauce. Lækker pommes i pomfritter. Og den ovn virker ikke, så der står nogen der. Der er alt for meget tomatsauce her. Der er alt for meget. Vi havde ikke lige rigtig noget rigtig mad, så nu laver vi det. Ja. Hvad har vi lavet lige nu? Det er lavet fucking aftensmad. Skal vi lige se? Brød, tomatsauce, ost, pepperoni, bacon og cola. Og det samme, men pomfritter. Og nu skal vi selvfølgelig bare få noget video. Så en lille kapritauer her. Ja. Som jeg altid smadrer. Bare kom på besøg. Nå, nu skal vi i gang med at redigere, men Silas synes åbenbart ikke, jeg er god nok til det, så han vil selv gøre det. Så kan han sidde derhen, så kan jeg spille alt muligt lort her. Overhovedet. Nu er vi færdige med at lave vores første video. Det har vi samlet. Det har vi nok samlet og brugt 7 minutter på i dag. Subscribe. Nej, det skal man faktisk ikke sige. Subscribe. Hvis vi rammer 40.000 subscribers inden for den første 7 minutter eller sådan noget, så giver vi en kasse cola væk. Giveaway. 40.000 subscribers. Giveaway. Så tager vi også nogle subgames, hvor vi skal komme i god rank og sådan noget. Så skal vi ud og fange dragons og klæde os ud. Fange en dweeger nu i skoven. Men det vi sådan set bare lige ville, og det var bare lige at sige hej hej.